Jeg hedder Thomas Skov. Jeg er 47 år gammel. Jamen, jeg startede med at cykle her for 2,5 år siden. Så kom der en fyr, der hedder Troels Berndt, som flyttede til Bornholm fra Køge. Og han var en spændende fyr, og han havde nogle visioner, som jeg synes, der var helt vildt spændende med at komme i gang med at bygge. Og Christian, han kørte nogle undervisninger herovre på Bornholm, som jeg synes, at der en måde, han kørte cykel på, det var, at jeg kunne godt tænke mig at blive lige så dygtig som ham, selvom jeg godt ved, det bliver jeg aldrig. Men det var ligesom det, der bragte det hen, hvor det er nu. Så var det ligesom det der med at bygge i skoven og kunne være med til at forme. Altså, når det er os, der bygger, så er det os, der former sporene. Så får vi lov til at lægge dem, som vi godt kunne tænke os. Og det synes jeg, det er fedt at være en del af. Jeg kan i hvert fald ikke tillade mig at brokke mig, hvis jeg synes, at det er dårlige spor, fordi man er med hele tiden i den der processen, ikke? Jamen altså, det der sker herover, det er jo, at vi er sådan 12-15 folk, der bygger afhængig af dagsformen, ikke? Og så er der der er jo altid sådan en lille lukket kerne af sådan 5 sådan hardcore, som altid er med på at bygge. Men også bare, at hvis man skulle vælge et sted i Danmark, hvor man kunne sådan virkelig blive udfordret på cyklen, så er det her på grund af klippeundergrund. Og så de folk, som også bygger herover, det er også dem, som virkelig har en kæmpe progression på cyklen. De cykler meget, meget bedre. Det traditionelle loop for os er sådan lidt dødt, og vi er langt mere begejstrede for at køre nedad end at køre opad. Så hvorfor ikke prøve at skabe et sted, hvor der er flere muligheder for nedad end opad. Så vi bygger typisk et loop, der omkranser området, og så inde i det loop, så har vi så x antal nedkørsler. Og hvis du tager til Wales eller England, der har man jo mange af de her trail centers, hvor du typisk har 1 eller 2 sådan klatrestier til toppen, og så har du x antal veje ned. Det har vi så også bare lavet herover, bare i miniformat, ikke? Så vores nedkørsel er jo ikke... Man kan få noget, der er nogle minutter og lidt til, og så er sådan 3-4-5 minutter opad. Vi har brug for at have danske, europæiske forhold. Vi prøver ligesom at kigge lidt ud af. Ikke kigge ud af sådan inden for Danmarks, men sådan inden for verden, og se, om vi ikke kan lave et eller andet, som står mål med det. Vi oplever, at vi laver turisme nu. Folk kommer for at køre. Så vi er i hvert fald i en rivende udvikling, og vi prøver bare at følge med ved at lave mange spor til folk, så de kan komme og blive udfordret. Jeg hedder Kasper Flygare, og jeg er medindhaver af vores lille pensionat her på Bornholm, Pension Lindsten. Og så er jeg en mountainbike aficionado. Eller jeg er bare glad for at køre mountainbike i virkeligheden. Mountainbike. Jamen konceptet er, at vi skal understøtte folk, der kommer over og skal cykle. Sådan så at de i virkeligheden får mest mulig tid til at cykle og mindst mulig tid til at tænke på, at de skal have ordnet alt muligt omkring seng, altså hvor de skal bo, mad, reservedele, hvis deres cykel går i stykker, hvad så. Det skal være et sted, hvor vi i virkeligheden tager vare på alt det andet end deres cykling. De skal selv sætte sig op på cyklen og cykle, men resten skal vi nok sørge for at hjælpe med. Det var tanken. Og så blev det meget målrettet på mountainbike, fordi jeg mødte Christian og Troels, som faktisk havde et koncept, hvor de godt lige kunne bruge den del af det, vi kunne udfylde. Ikke? Så det var faktisk som om, vi lige passede ind i hinanden, da vi mødtes. Jeg hedder Troels Berndt, og jeg har kørt mountainbike siden jeg var 18. Nu er jeg 35. Og så har jeg været rigtig meget på Bornholm og køre. Så for nogle år siden der besluttede jeg og min familie, som også er rigtig glad for
naturen og tage springet over. Men det er bare også med mål at starte det her projekt, det her spornetværk og guiding og hele det her halløj, vi har gang i herovre. Hvor vil man så hen med cykling på Bornholm? Sådan i min optik, så kunne det være vildt interessant, at jeg vil jo gerne fortsætte at leve af at cykle. Og ligesom at Esben Kronborg i Slette Strand og de folk, de ligesom får folk op, så vil vi jo også gerne have folk herover. Det får vi allerede. Men jeg kunne godt tænke mig i større grad at være sådan et centrum for undervisning. Altså for god reflekteret undervisning for folk herover og blive gode til at køre. Jo, vi har lavet en aftale og et tæt samarbejde imellem 3 entreprenante unge fyre, som gerne vil bygge nogle spor. Mellem kommunen, som rigtig gerne vil lave nogle faciliteter, der kan give os flere turister og give vores turister nogle anderledes opgaver. Og så imellem Naturstyrelsen, som ejer mange af de arealer, som er i spil til mountainbike-gruppen. Vi er en kommune, der lever af at tage imod gæster. Så det her er jo en måde at få gæster på øen, også uden for juli og august, hvor det plejer at være så godt vejr, man kan lægge på stranden. Der var et miljø herovre, men det var meget løbsbaseret, tror jeg. Og meget baseret på sådan træning til de løb, eller sådan vintertræning for landevejsrytter og sådan noget, ikke? Jeg kan huske, at jeg var ude og køre, efter jeg havde været her i et par måneder, var jeg ude og køre heroppe på Nordlandet sammen med nogle af de lokale gutter, som fandme har boet her hele livet. Og de var sådan, hold da kæft mand, det er helt vildt det her mand. Altså, de var helt stoked over, at de havde det her terræn, og så var de på cykel på det og sådan noget. Det var sådan, det er jo helt vildt det her mand. Ja, men du har boet her hele livet, kammerat mand. Altså, den kultur, som vi gerne vil skabe, det er jo sådan en kultur, hvor tror jeg, mountainbike er mere en livsstil. Det giver jo sindssygt god mening, også med mountainbike, at man flytter hen, hvor at, ikke i det her tilfælde bølger, men hvor sporene er, ikke? Altså, og det er generelt sådan dansk, altså på dansk skala, så jeg da gerne, at vi fik nogle trail spots eller nogle outdoor spots, hvor folk flyttede hen efter deres passion. Det ville være sindssygt fedt, og det er jo det, som jeg har oplevet også i USA, at folk flytter til Bend i Oregon, eller Whistler, eller det var så ikke USA, men at man mere i Danmark begynder at tænke i sådan, okay, det kunne være fedt at bo her, og så får man sådan nogle steder, som faktisk er pissefede at bo i. Og på de ture, vi afholder her, der begynder folk sådan at sige, hvad koster et hus egentlig på Bornholm? Og vi har et kærestepar, som flytter over næste år allerede. De har simpelthen været her så mange gange, at de er blevet så forelsket i det. Og jeg tror, det er lige så meget de unikke muligheder for cykling på mountainbike. Og så er det jo også naturen. Og jeg tror også, det er den måde, mennesker er herovre på, fordi der er rimelig afslappet. Altså, min bil holder op på parkeringspladsen, min cykel hænger bagpå. Den er ikke låst, du kan bare tage den, men det er der ikke nogen, der gør.